Så jeg kommer alle mine ingredienser ned i en pose. Fordi så kan jeg ælte det deri, og så undgår jeg, at det kommer til at hænge fast. Og det er mel, olie, æg og en lille smule salt. Så lukker jeg bare posen, og så er det bare ryst. Og når det er rystet godt sammen, så kan man lukke lidt luft ud af posen, og så ælte det sammen ned i posen også. På et tidspunkt så bliver du nødt til at tage det ud af posen, fordi det skal ældes, så det begynder at svede, og det gør du nemmest på bordet. Vi skal også have alt det her til at samle sig. Men det skal ældes i rimelig lang tid. Det kan være nødvendigt at spæde med lidt mere olie for at få det hele til at hænge ordentligt sammen. Så når den sådan begynder at blive lidt fugtig i overfladen igen, så har den blevet ældet nok. Og så tager du et viskestykke over og lader den hæve i en times tid. Og så skal jeg sådan nogle små stykker have, presse ned i bordet og rulle ud med en kagerulle, til de er så tynde, som jeg nu vil have, de skal være til pastaen her. Jo tyndere de bliver, jo kortere er kogetiden. Jeg skal bruge det her til sådan nogle cannellonis, så jeg skærer det ud i sådan nogle plader, der ligner noget til lasagne. Og så koger jeg bare dem. Alt det her, jeg skærer fra, det kan jeg rulle sammen igen, og så rulle ud, så jeg ikke får noget spild overhovedet.